Kan man få en rosé, der kan lyse? Det kan man, hvis man kender Torben. Prøv lige at tænke den her. 400 vine blev blindsmagt. 3 af vinene i top 10, de kom fra Peugeot-huset. Og deriblandt, der var Agali-roséen. Det er da sådan rimelig blæret, er det ikke det? Peugeot Agali. Agali. Jeg ved det faktisk ikke. Men jeg ved, det her det smager godt. Og jeg ved, det er en flot flask. Som fruen hun siger derhjemme, skal vi ikke tage den der flot rosé med, så vi lige har lidt sådan velkomstgave. Det er den her, Peugeot. Det er jo en super fed flaske, hvis man kan sige sådan. Med glasprop og det hele. Og det allerbedste ved det er, at det smager herre godt. Det er sådan en dejlig, let, elegant rosé. Den er faktisk så elegant, at jeg synes, når du har hældt den op i glasset, prøv lige at lægge mærke til, som den udvikler sig. Når den lige har stået en lille smule, så vil alle de der elegante nuancer, de vil træde frem. Og det er altså, det er kreds. Vi giver den som sagt rigtig tit til værtsgave, når vi er ude og besøge nogle venner. Og vi var faktisk ude ved et par, hvor manden han er sådan lidt kreativ i det. Og vi snakkede lidt om, det er en super flot flaske. Så jeg tænkte, det kan da være, man kan lave en lampe ud af den. Og ved du hvad? Torben, han kan godt lave en lampe ud af den. Prøv lige at se der. Det er altså en lampe, lavet ud af sådan en her. Den er meget blær. Så ikke nok med, at man får en skøn rosé. Er du lidt handyman, jamen så kan du lige få en super flot rosé-lampe. Og har du lidt lys, der kan skifte farve, jamen så kan du få en blå lampe. Eller en rosé-farve lampe. Det, jeg synes, det er meget blær. Send eventuelt en direkte besked, hvis du skal have Torben til at hjælpe dig med at lave en lampe ud af din rosé. Så er det. Jeg ved ikke, om han bliver overrendt i beskeder nu, men ellers så må vi jo selv i gang. Agali Rosé. Let og elegant. Super flot og lækker flaske i sådan noget materet glas og med glasprop. Virkelig en værtsgave værd.